Nå. Vi skal også lige sige lidt fra generalforsamlingen, selvom vi er lidt hæse i dag. Ja, jeg synes jo, det er en god tradition, det der med, når vi holder generalforsamlinger, der er kagemand. Det tror jeg, vi skal holde ved, Henrik. Nej, jeg plejer jo gerne lige at sige lidt om, hvad vi har lavet i år. Og vi har jo ikke lavet ret meget mere end alle vores af de arrangementer, vi plejer at lave. Vi har julefrokost, vi har været afsted til Superkors og bowling, sommerfest, julebanko. Det er det sådan har været i år. Det har lidt knævner at have tilslutning til de der arrangementer, vi ellers har lavet. Så derfor er det vigtigt, at vi får nogle input fra alle jer, der er medlem af personalforeningen. Og jeg har et input her, som vi hele tiden får. Den hedder "Drik dig fuld og bræk dig i en hæk". Den må vi lige se. Ja, det gør vi jo 2 gange om året. Ja, så den er jo fin nok. Vi har tænkt på at se, om vi kan komme afsted enten til Støjer, bilsamlingen oppe i Assens, eller til Gubsø Garage oppe i Silkeborg i januar og februar, alt afhængig af, hvad de har arrangementer. De laver begge to nogle fine arrangementer med noget rundvisning og noget mad og noget, så det arbejder vi lige lidt på. Der er jo heldigvis mange af jer, der er lidt bilnørder. Hvorfor noget? Jamen, det er vist ikke almindelig fremvisning. Kan man det? Det er Ferrari det hele, er det ikke? Nå. Ja. Prøv lige at have hans personnummer. Så I skal huske, vi er altid åbne for forslag, og vi vil meget gerne lave noget. Hvad havde vi med, Henrik? Vi skal mangle 2 suppleanter, gør vi ikke? Ja. Er der nogen, der har lyst? Bare som suppleanter. I skal ikke gøre det. I skal ikke gøre det for lønnens skyld. I skal gøre det, fordi I har lyst. Det er det. Der er ikke noget der. Det lader ikke til at være tilfældet. Det er godt, Per. Godt. Jo. Ja, er det ikke det? Skal jeg lige sige det? Du skal også sige noget, Henrik. Du plejer at være så god til det. Henrik, han siger, at vi er jo 3 på valg. Det er Henrik og mig og Anne Mette Hansen. Men vi modtager genvalg. Så må I gerne klappe. Det kommer helt bag på os, og det er ikke Henrik. Vil du sige lidt så? Ja. Nå, okay, der er nogen. DK4. DK4. Ja. Der er også valg af revisor og revisorsuppleant. Hvordan er det, Nette? Er du, kommer du fra? Er du med? Eller? Camilla, ikke hva'? Og hvor er Camilla? Nu sidder der. Er det dig, Camilla? Hvordan tager den? Ved du det? Hvordan? Finanserne. Det er sådan, at december, det er jo en dyr måned, det ved I alle sammen. Der er gjort et hug i, der er gjort et stort hug i kassen her i december. Vi har vores julefrokost, vi har vores pakke, og vi havde i går havde vi banko. Det var en rigtig fin aften. Så lige nu, og ja, det har vi også hørt. Så lige nu der er status lige omkring 60.000 på kontoen. Men jeg laver selvfølgelig et fyldestgørende regnskab og hænger op på tavlen der til nytår, så vi får hele årsafslutningen, så kan I se det hele der i detaljer der. Ellers så tror jeg sådan set ikke, jeg har andet end... Jo, det har jeg. Der er indkommet et forslag. Det er rigtigt. Der er indkommet et forslag
om at arbejde på en seniorklub, eller efterlønnerklub, således at dem, som har en tilknytning til arbejde til firma, eller har haft tilknytning til firma, kan fortsætte i personaleforeningen på en eller anden led. Vi ved ikke endnu, hvordan det skal foregå, men der er interesse for, at selvom man har forladt firmaet på en arbejdsbasis, så vil man gerne stadigvæk deltage i det sociale. Så det går vi i gang med at lave et eller andet forslag til, hvordan det kan lade sig gøre. Det går jeg ud fra, at der er nogle protester med det. Nej. Ja, det gør det. Ja. Men jeg har ikke mere, så hvis nogen har der kommentarer, så god fredag og god weekend til alle sammen.